Velkommen til jer derude, og rigtig hjertelig velkommen til noget mere Minecraft 1.8.1 Let's Play'en. Og i dagens anledning, så har jeg lige sådan en med her, ikke? Oh yes, oh yes, what? Jeg drikker lige nu. Men ja, vi skal videre med vores hus, hvilket nok er planen. Og ja, det var bare fucking awesome jo. Og det er bare så knap så fedt det der. Jeg prøver simpelthen at skrue en lille smule ned for det her, fordi det larmer utrolig meget, når jeg sidder og larmer selv, så det er fedt. Pisse fedt. Jo. Og ja, jeg ved godt, at sidste episode sagde jeg, du skulle lige have det problem med, du er fuldstændig lækker utrolig meget. Ja, jeg ved det godt, men jeg gjorde det ikke. For at sige det på den rigtige måde. Men ja, det kan ikke mærkes, når jeg sidder og det lækker fuldstændig som en eller anden syg bager derovre. Det kommer mig, der får fuldstændig ondt i øjnene, fordi jeg kan mærke det herovre. Framerate is not working here. Fuck it. No. Men ja, vi skal ned og mine, fordi det kom vi aldrig nogensinde til. Og den lille forbandede børs derovre. No offense. Den står stadig derovre. Så prøver jeg altså lige at nakke den her. Vi skal også se på nogle små farlige ting derfra. De skal utrolig nederen for... Hvor fuck kom du fra? Er det bare party hernede, eller hvad? Oh god. Nej, siger jeg til dig. Nej, jeg kan godt sige dig, hvis du kommer nærmere, ikke også? Jeg føder din øjne smurt. Din grimme nejen. Din lille grimme nejen. Jeg får fandme sådan nye krøbe, hvad? Nå, tjø. Så kører vi, hvad? Tjø. Jeg ved der en til, jeg kan mærke den. Jeg kan dufte den. Hallo, I mine folk. Good to see you in your face. What the fuck are you doing? Nej, mit svær. Det er altid skyld i lille forbandede bø. Og så er jeg flere. Jeg kan ikke se en skid. Steder dernede, ikke? Kan du se noget? Jeg kan ikke, se en skid. Nej, nu går du af. Nu går du væk med det her, altså. Først sige, der er sådan det her pisse, altså. Jeg gider stadigvæk ikke. Og hvor mange dage har vi egentlig levet nu? Ja, what? The fuck? Vi har levet i 10 dage. Og det er jo fucking awesome. Lige så engang. Jeg har stadigvæk ikke fundet noget sand her i naden, har det? Hold. Ja, vi skal lige på sandjagt. Jeg skal nemlig lige på sandjagt, kan jeg se på det hele. Jeg skal lige have noget æde her først. Sådan der. I går kom der faktisk Watchdog ud på kanalen. Det var fucking awesome. Og det laggede en lille smule, men det gør det i knap så meget i næste episode. Jeg ved ikke, om den er kommet ud, når I ser videoen her. Men ellers er nok nødt til at komme efter, når I ser den anden her. Så det er sådan lidt langt. Dag efter måske. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at være endnu. Men nu tænker jeg, at jeg skulle lige godt prøve at se, om det faktisk godt kunne lade sig gøre og optage. Fordi jeg kom i tanke om, fordi jeg så videoen, som jeg selv har uploadet der, inden jeg begyndte at uploade den, fordi jeg har det der rent regeringsprogram der først og fremmest lige bare lige for at se, om der optimerer på, at er der noget, jeg faktisk skal reagere væk og sådan noget. Men det var der faktisk ikke. Og så begyndte den der lige pludselig at gå i stykker. Men der var det faktisk ikke. Men der tænker jeg faktisk, havde jeg den nu faktisk på ultra setting på det tidspunkt, da jeg faktisk optog spillet på det tidspunkt, hvor jeg sagde, at det var episode 1 og sådan noget, og vi kiggede på sådan noget med ultra-delen og hvordan det ville se ud. Jeg mener faktisk kun, at jeg kørte med low graphic på det tidspunkt. Og hvorfor jeg tror faktisk, det gjorde det, det er på grund af, at jeg har det der, eller som alle nok ved, til dem der bare lige skal have Nvidia-kort. Eller grafikkort hedder det. Der er der sådan et lille, hvad kan man kalde det, sådan et opløsningsskærms kort. Ej, det er noget, hvad fuck man kalder det. HD's, jeg ved ikke, hvad fuck man kalder det, men i hvert fald så følger det med til jeres grafikkort. Det er sådan, at jeg har installeret driveren faktisk, stort set. Så, ja, altså det er jo i bund og grund det. Altså det er fucking awesome, og det gjorde dem bare sådan, at jeg kunne redigere på farverne. Hvilket så også har gjort det, at jeg ikke kan se en skid, og det er mørkt og sådan noget.
Så nogle gange så er det pisse fedt at have det, men nogle gange så er det bare, det sucks. For eksempel når man spiller Counter-Strike Global Offensive, der er nogle virkelig, virkelig små fejl, videre. Der er måske sådan nogle bugs med, at det faktisk er lyst, men så er det mørkt af helvede til. Og så kan man lige se, hvor fuck fjenderne er henne. Og det er pisse belastende. Og jeg tror faktisk, det hedder en VDA Control Center. Jeg tror, det hedder. Eller, hold. jeg er nemlig for at få den her pris her sammen med årets komiker. Det lyder virkelig sådan noget pisse. Men det er i bund og grund sådan noget slags med, at det er noget NVIDIA's kontrolcenter, hedder det faktisk på dansk. Det var bare mig, der fik det til at lyde, som om det var sådan noget virkelig britisk lort, som jeg prøvede på. Men ja, altså vi skal videre på huset her. Og jeg tror faktisk ikke, jeg fik faktisk nok sand, så jeg brænder lige det her pis. Og så mens vi gør det, så skal jeg lige have lavet en... skal jeg lige tilbage igen. Jeg skal lige have en skovl. Ja, flot det der. Dreger spor. En drej sådan et eller andet, jeg ved ikke. Sådan der. Og vi skal også lige have lavet et sværd muligvis. Muligvis skal lavet. Og sådan der. Nu kan vi leve igen. 6 deathmatch. Attack deathmatch, det var fint. Og det der, den kører bare videre. Men det er på grund af, at jeg faktisk tænkte på, at jeg vil faktisk gerne gøre den her længere, hvis I forstår, hvad jeg mener. Altså, måske... Jeg ved det ikke helt. Måske så midten af det her, det er jo sådan set de to her, de kommer væk. Og det kunne man faktisk godt gøre. Og det kunne man faktisk godt gøre. Det vil sige, hvis vi nu fjerner det her. Jeg har alt ind i hovedet lige nu, ikke? Men altså lige nej, det er det, man skal fortælle det til jer, hvordan jeg har det i hovedet, så bliver det bare noget lort. Hvis I nu bare kunne se mine tanker, ikke også? Fedt. Lad være med det. Nå. Jeg skal lige tilbage her, fordi jeg skal lige prøve at se en gang her. Det er noget lort det her. Ah, fuck det. De har det som, man kunne jo faktisk godt gøre, medmindre det ville gå op. Den skal væk rigtigt. Den vil ikke gå op. Så er jeg nødt til at have den sådan her. Hvad vil lige pt, så kunne den muligvis godt være sådan her. Den bliver måske en lille smule større. Vinduet her, men jeg ved ikke. Det er fint nok lige sådan her pt. Hvis vi nu laver hjørnerne her med det samme. Så er i hvert fald det på det rene i hvert fald. Så er i hvert fald næste op til den næste etage. Og den skal faktisk op. Jeg skal den, ikke? Det bliver noget lort det her. Kan jeg da godt se på det hele, fordi... Lige så begynder mit OCD lige pludselig at fuck op igen. Fordi det ikke kommer til at gå op med den, jeg har langs der. Medmindre jeg selvfølgelig går... Nej, det kan jeg ikke. Det er noget lort. Og eller mærkelig årsag, så kan jeg få... Hvad hedder det? Makro til at virke. Så hver gang jeg prøver at trykke på Razers mærke med Synapse, så er det lige pludselig... Der sker ikke en skid. Så det er jo fucking awesome, jo. Nej, for ikke den skulle være, vel. Så det er jo pissegrant, jo. Men jeg håber i hvert fald, at jeg kan på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke helt, om det er min egen fejl eller et eller andet. Eller det er de nye opdateringer i lortet eller et eller andet. Jeg ved ikke helt lige nu, hvordan det fungerer med det her, men... Ja, altså, det er jo bare typisk pisset, ikke? Altså, jeg gider ikke. Nå. Som I kan se, så begynder det faktisk at ligne en utrolig meget en... Nu ved jeg ikke helt, om jeg må, men bare lige for at vise jer det. Så kan jeg måske godt lige gå i... Nu er der folk, der tænker, det må du ikke sådan noget. Ja, måske skulle jeg lige trykke G i stedet for. Bare lige for at vise jer det i den her lille måde, hvordan den er på. Jeg har allerede brugt reglerne på, at det må du ikke, det der vi... Ja. Det er bare lige for at vise jer, hvad jeg mener lige ved PT, ikke? At det ligner allerede en klods, hvis man skal se sådan på det. Det ligner et omvendt P. Firetal. Jeg ved ikke, hvad fuck man kan kalde det.
whatever. Men vi skal lige have det her glas her færdig her. Og jeg ved ikke, om jeg skal have glas der. Ah, jeg kan huske i 172 mappet, der havde jeg virkelig bare glas over alt i hver hjørne faktisk. Hvis vi nu siger, at det her og det her, det var bare glas, og så gav jeg næsten gav resten, ikke? Det gider jeg ikke til, så derfor så er jeg noget nødt til at bare sige, der er nogle steder, hvor der bare skal være glas. Det kan muligvis godt være, jeg måske gør her, muligvis. Fordi det kan måske godt være awesome nok at have det der, men ellers så tror jeg det bare bliver noget hen ad den her stil her. Fordi der skal også have plads til faklerne, så ikke lige pludselig bare spawner alt muligt lort herinde. Det gider jeg virkelig ikke til. Sådan der. Oh. Havde jeg ikke en... Jo, den der. Jeg leder efter. Har jeg ikke en økse? Jo. Den står lige 25 meter for den. Oh, hvad laver jeg, man? Jeg skal sgu ikke bruge så meget lort. Jeg tager 5. Sådan der. Og så er det muligvis her, jeg laver glas, hvis jeg tænker rigtig godt om det, gør jeg sikkert ikke. Nå, det gør det bare blive lige meget, altså. Fuldstændig ligegyldigt. Fuldstændig ligegyldigt. Sådan der. Hvis jeg nu havde... Jeg ved ikke helt, hvad fuck der sker med Optifine lige nu pt. Jeg kan ikke... tryk kontrol, som jeg plejer at gøre, så jeg kan se, hvor fuck jeg er henne. Altså for eksempel zoom-knappen er det, jeg faktisk prøvede at fortælle jer. Og så ellers mærker jeg, wow, you gotta be kidding me. Fuck, i grim lortesvin, jeg lige pludselig så der. Nu offens, hvis du ser med lige nu. Fucking chok. Hvorfor blev det lidt lort af? Don't come back again, Slender. I'm gonna fucking murder you. Murder you. I'm gonna fucking murder you. Nej, men det jeg prøver at fortælle jer bagefter, jeg er her før. Det var, at en af mærkelige årsager, så kan jeg ikke bruge min zoom-knap. Og jeg kan ikke se, at det her, at det her, det er Optifine. Altså, jeg kan godt se, at det er Optifine på, fordi at jeg kører med, hvad, 131 FPS lige nu, PC. 265. Men jeg kan ikke se, at det her, det skulle være et panorama-vindue. Altså bare gør sådan, at lige så snart jeg har et stykke der, så vil den kline sig fast til, at det her, det skulle være et kæmpe stort vindue. Og det er virkelig lort at se på, for jeg ved ikke, hvordan fuck jeg skulle gøre det der. Virkelig. Altså det er virkelig, virkelig lort at se på. Altså jeg ved, fuck er det her, altså. Det skal ske. Kan jeg sove nu egentlig? Ja, det kunne jeg godt. Dag 16, og så vil jeg lige tage en slurk. Slender. I'm gonna fucking murder you. Nej, jeg så kraften på den, mand, din idiot! Jeg har ikke set på den. Jeg er en ærlig dreng. Slender, gå nu væk. Slender din røvhul. Fedt. Slender, hvor blev du af? Det er lidt så kommer den bare instant lige spawn på mig, mand. Talking to me? Yes, I do. You're gonna be fucked. Nej, jeg kan lige så godt lave den der lort dør med det samme der. Jeg aldrig nogensinde fik lov til at lave. Så vi gør lige sådan her. Ja. Og så den der dør. Pisse fedt med den changer pack, jeg er på lige nu. Fucking dør er grim. Hvad fuck siger du for det? Der er lavet fuldstændig galt. Altså, dørene plejer ikke engang at se sådan her ud. I det nye left play, som Gex har lavet med at grave et hul, så ser den sgu da ikke sådan her ud. Hvad skal der ske? Nu vil jeg selvfølgelig godt hen. Han laver selvfølgelig videoer forud. Ja, men altså... I need this. Hvad sker der for Optifine? Jeg fatter ikke en skid. Jeg tror, at hønen er gravid. Eller et eller andet, jeg ved det ikke. Nå. Den passer bare overhovedet. Jo, sku da!
for helvede. Det er sgu da mig. Oh my god, man. Du er nødt til at tage den der lorte dør af igen. Det er selvfølgelig på grund af de nye ting, man kan nu i 1.8.1. Det er for, hvad det er for et træ, du faktisk fælder, så får den den øjenlige, den samme tekstur. Hvilket er fucking awesome. Hvilket jeg så lige blev pisseglæde og ked af, fordi nu er jeg nødt til at lide efter et egetræ. Egetræ! Der er kun de der lortetræer der, det gider ikke de der træer nu, altså jeg gider ikke. De skal faktisk også udforske en del, skal vi faktisk også have gjort. For jeg kan se på det her, jeg har ikke engang været her. Bare lige her har jeg ikke engang været. Høn er gravid! Der er sgu da lava her et eller andet sted. Der er sgu da lava et eller andet sted. Høne! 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 Er du gravid? Høne! Hønemor! Er du gravid? Det fik jeg sådan noget sådan svar på. Er det nede under mig eller hvad? Hvis jeg ikke kan høre, der er lava et eller andet sted. Men hvor fuck er det henne? Det er her henne, man. Ja, det er det. Jeg prøver lige at sætte en bakken her, så vi kan se alle sammen. Over mig selv selvfølgelig. Jeg kan ikke passe det her. Fordi nu kan jeg slet ikke høre noget som helst. Right, fuck it. Jeg kan ikke høre, hvor fuck det er henne. Jeg er en total spade til at finde alle de her ting, som for eksempel at finde noget lava. Altså, hvad skal der ske? Nå, men så lad os finde det træ, der vi skal bruge det her. Job done. Hvad skal der for det træ? Det er jo totalt handicappet at glo på, jo. Prøv at lave et ordentligt, the fuck? Nå. Kan vi vide, hvis man nu har lavet bitchwood, og så, hvad hedder det, bruge noget egetræ, om den så ville se grim ud døren? Jeg ved faktisk ikke, om man kan, eller ja, selvfølgelig kan man godt, fordi ja, det er jo sådan set træ. Men hvis man nu bare gjorde sådan her, for eksempel. Nu skal jeg gøre sådan her. Okay, det kan man ikke. Pis. Det vil da se fucking godt ud. Nå. Her er den originale dør, som vi skal bruge, mand. Endelig, mand. Drop done. Så har vi det her. Den her dør, som et eller andet nyt i et eller andet, jeg ved ikke. Men jeg forstår ikke, hvordan fuck. Hvorfor får vi tre ud af det pis? Altså, jeg vil kun bruge én dør. Det skal jeg faktisk ikke. Jeg skal faktisk bruge to. Så den har allerede tænkt på, at i hvert fald jeg skal bruge dem her. Det er allerede en god måde at allerede starte en ting med på, ikke? Pisse fedt, jo. Pisse fedt, jo. Hvad fuck kan jeg så gøre her? Jo, det jeg havde tænkt mig at gøre her, som jeg faktisk gerne vil tage jer. Det var, at jeg faktisk gerne vil fjerne den her blok her. Det gør jeg så allerede i gang med. Så når jeg har gjort det, så er jeg videre, hvad jeg fuck skal. Og den er jeg færdig med. Godt. Når jeg fjernede den blok, som der var der, så var det meningen, at jeg faktisk jeg ville have, at den skulle gå op i en slags højde. Det vil sige, at den vil faktisk gå måske sådan, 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 sådan og sådan, og så sådan der. Og den vil den så gå på den måde der. Så der kommer en slags jordblok, ej det er herhen, hvor langt den nu skal være, eller hvor stort det her område nu skal være, hvor jeg skal bygge på. Så det er i hvert fald sådan, at jeg i hvert fald har regnet med, at den skulle se ud det sted, hvor jeg faktisk gerne vil sove. Fordi det er der, jeg skal med spawn. Så det er jo veldig nice. Så nu vil jeg lige gå til mine døre der og tilbage der. Det kunne faktisk måske godt være, at jeg måske bare skal bruge den der egentlig. Jeg ved ikke, hvor gode de ser ud der. Jo, det ser faktisk okay godt ud. Det kan jeg faktisk godt lide. Det der design med der. Fuck, det er fedt det der, Christian. Tusind tak. Mit navn er Krusty Gaming. ja, vi skal lige have gjort den her.
Åh, oh, nej, det er mit mad, det der. Fuck. Shit. Det ved jeg godt, hvad du hører til. Ah, den havde født jo, så det er sådan her. Sådan. Godt så. Men vi skal faktisk også til at sige tak for de smager fra. Men jeg har bare ikke lyst til at sige farvel. Jeg har bare lyst til at blive ved med at optage. Jeg har stadig ikke fået nogen besked om, at hvor lang de her episoder de skal være endnu på min Minecraft Let's Plays. Eller de skal bare være 20 minutter lange. Men det kan I selvfølgelig bare skrive på den her video her nede i kommentarerne. Og det kunne være awesome, sådan lidt. Og så vide det, om så man ikke bare står der. Skal jeg lave dem, eller skal jeg ikke? Altså, så var det totalt. Må jeg lige? Nej, må du ikke. Nå, okay. Men ja, det må vi finde ud af til næste episode i hvert fald. Eller måske næste igen, fordi det kan jo godt være, jeg har optaget endnu mere med den samme t-shirt. Og lige efter hinanden, så det kan måske godt være, at det måske bliver efter lang tid måske. Jeg ved ikke helt endnu. Med mindre I selvfølgelig svarer. Så, men jeg vil stadig tage dit smør frem. Jeg vil kysse dem k. Husk at dele, like og subscribe. Og vi ses meget snart i næste episode. Hej.